maj. Hvad er det? September? 19. september. Han ser jeg. Det synes jeg også godt. Lad os se, hvordan det kommer til nu. Så sejler vi. Yes. Er du klar? Lægger mig. Prøv at lægge dig ned. Prøv at lægge dig ned. Ja. Så er du væk. The next morning. Godmorgen. Så står vi op, du. Jeps. Hvad skal vi i dag? God tur. Det er dyrt. Det er skønt vejr. Nu er vi lige is. Hvad har du så at sige godt om turen her? Hvad har du lært fra i går af? Knud har dårlige øjne, men han ser dyrene. Han har en god kigger. Hvorfor? Nej, det har jeg med. Har du husket din afstandsmåler? Og Knud han skal lære at slappe af, når han ser dyr. Det får han testet i dag, hvis vi ser nogen. Det bliver rigtig godt. Det er lidt ærgerligt, at vejret er så dårligt. Ja. Og motoren ikke virker. Ja. Jeg skal se, om rifterne virker. Ja, det er faktisk det eneste, der kan gå galt nu. Ja. Yes. Men lortedag, lortemorgen, alt er negativt. Ja. Det er så. Der var ingen rensdyr i morges, da vi kiggede ud. De stod endda op klokken 5 om morgenen, mand. Mens det var mørkt. Så vi lavede god morgenmad. Med kaffe. God kaffe. God spejpøls. God spejpøls. Så er vi klar til jagt. Dag 2. Og sådan ud. Hvad så, Lars? Hvor er dyrene? Der. Nej, de store dyr. Ja. Dejlig morgen. A few moments later. Sådan ud. Det er nu K2. K2 er lige deroppe. Ja. Den er op til sneen også. Lidt op i højderne. Det er godt. Så dybe ender, men jeg får på alt det.
Der mangler ild. Friske luft. Så langt, så godt. Nu skal ned. Det er færdigt. Det er ikke mere. Ned er skidt. Jeg er skidt. Så er der nogle andre. Det er deroppe på den anden side. Det er det andet fjeld. Det lader nok ikke lige i dag. Jamen, så kan vi op til søen. Man går nok stille der. Dejligt. Behagelig temperatur. Lidt fladt vand. Det vand er lidt grumset. Og det sild, der bliver skubbet ud fra indlandsisen. Og gletsjeren. Man kan se gletsjeren deroppe. Bag de der 2 fjelde. Sne. Skyggesiden. Gammel sne. Se. Det er synd for dem. Også. Ja. Og her, der er spor. Op igennem. Altså der og alt muligt det. Hey. Stukket af. Udmattet, skuffet, glad, Træt. sulten. Og vi skal have tips og sodavand og... Nej. Frokost. Ja. Og så skal vi hjem af. Og det er skønt vejr. Det var den fangstur. Godt Knud. Slut. Det er de der du også. Après.